Go. Jeg vil gerne definere differentialkoefficienten. Og differentialkoefficienten, det er det, der bestemmer hældningen for den tangent, der kører igennem punktet P. Så det er sådan her. Den lineære funktion, der kører igennem her. Og P, jeg kender x-værdien, som er 1. Og dermed kender jeg så også y-værdien, som så er f til 1. Ja. Og så skal jeg så bestemme differentialkoefficienten. Og det gør jeg ved til at starte med at differentiere grafen eller funktionen, som er f til x lige med x i anden. Og så differentierer jeg så den bliver f mærke til x lige med 2x. Og nu, så med den differentierede funktion her, så sætter jeg bare min x-værdi ind. Så det vil sige 1. Så bliver f mærke til 1 lige med 2 gange 1. Og altså er differentialkoefficienten lige med 2.